Mikael Hansen! Mikael Hansen! Mikael Hansen! Ja! Guld til Danmark! Guld! Guld til Danmark! Guld til Danmark! Vi gør det sgu! Vi er masser af fejl! Flag og gør Danmark til verdens stærkeste hjemmebane, når TV2 giver dig håndboldherrenes kamp for at forsvare EM-titlen i Herning. Vær med fra den 12. januar.